Her. Coming ja. Det er ikke lidt værre, det er meget værre. Hvor hen DK? Er du lige død af en Zeus? Det der DK, det er gameplay. Vent lige sådan en reload. Jeg er lidt spændt på. Så ikke skyde efter. Ikke gå ned ad en sti. Nej. Det er I'm throwing a grenade. Bomb has been planted. Smoke grenade. Grenade. Terrorists. Der er ikke noget kid, han kan ikke nå det. Bag dig! Terrorists win. Ryggen, det var sådan save. Hvad har du gang? Nej, hvor er det skidt, det der ryg i. Fuck.